Jeg sagde, nej desværre, skynd dig nu hen til din mand. Han sidder der og venter det bedste, han kan. Jeg smilede voksens, da de kørte bort. Jeg tænkte, sådan ville min barndoms helst have gjort. Men så tykker de støj op af kirkegulvet sammen. Hun sagde ja, og han sagde amen. Og så brød solen frem. Gæsterne gik hjem. Festen var forbi. Jeg nåede at rot og høre bruden sige. Hey du der fremmed, hvor kommer du fra? Det er i virkeligheden sådan en som dig, jeg vil have. Kys mig du, som i den smukkeste sang. Kys mig for livet bare en enkelt gang. Jeg tænker tit på, at jeg skulle have været en roman, så vi i historien har set helt anderledes ud. Jeg ville studere der nærmest på side 210, hvor jeg bortfører en af mest. Men det er ikke altid sådan, livet flasker sig. Dengang vi stod, så havde det bare givet en helse med den anden vej. Og det er de helt små marginaler, som vi taler om. I min højst, så er jeg måske bedre. Når vi spiller i området med hele bandet, så plejer det at være helt vildt gang her. Hvor jubler, hvor klapper, den der kan vise de pifter. Den der kan vise de pifter lige ved hjemme her. Den første ud af disse strøger, men kæmpe gulvet sammen. Hun sagde ja, og han sagde amen. Og samt ud i solen frem. Jeg siger ikke til nogen, hvad jeg hørte